så er vi rigtig glade ved vores ved Vejengarden. Altså, det er jo sådan et... Både fordi, at det er jo med til at sige, nu kommer vejen. Du lyser altså lidt op, når du siger det. De er jo dygtige, ikke? Altså, de spiller simpelthen. Så det med håber jeg, at vi kan få samlet sammen, så du kan få dem at høre, at de er bare dygtige. Vejen Kommune. Her huserer 43.000 borgere på kanten af Sønderjylland og ved Kongeåen, den gamle grænse mod Tyskland. Nå, på borgmesterens glohede anbefaling skal Heino nu indrulleres hos selveste Vejengarden. Kommunalt støttet trudelut og bravur, efter sigende af den absolut fineste slags. Hej. Hej. Hvad siger jeg? Velkommen. Tak for det. Jeg hedder Heino. Jeg hedder Jørgen. Hvad er Jørgen? Nå, hvad forstyrrer jeg dig i? Jeg var lige ved at forberede mig. Ja. Og varme lidt op, fordi vi skal gå en tur gennem byen i dag. Tak fordi jeg må være en del af sjakket. Jamen, du er velkommen. Hvordan fungerer det, når man har første arbejdsdag? Ja. I Vejengarden. Jamen, jeg kan se, der er pres på. Der er voldsomt pres på. Jamen, det er jo vores lille hule her. Det er jo her, vi øver hver eneste uge. Vi er 85 medlemmer i det hele. Drenge lige fra 9 år så op til nogen på min alder. Hvis I samler 85 til at gå i Vejengarden, er der så overhovedet nogen borgere tilbage til at kigge på? Nej, men der er mange, der undrer sig lidt over, vi kan være så mange i forholdsvis lille by. Ja, det er det. Ej, vi har også medlemmer, der kommer ud fra omegnsbyerne og fra også Kolding og lidt længere væk. Altså, vi har jo, som sagt, vi skal jo gå igennem byen i dag, og jeg havde egentlig forestillet mig, at det skulle vi have dig gjort klar til at være en del af. Ja. Hvis du vil være ham, der... Jamen, den der... Der det, har magten, jamen, og... Jamen, det er ham, der går forrest, ikke? Må jeg sige en ting, jeg altid har tænkt med ham her? Mm. Nu skal du passe på, for det er mig, der plejer at gøre det. Jeg står ved det, kan jeg mærke. Jeg har altid tænkt, der er ikke en eneste, der ser, hvad han lever. De har øvet sig hjemmefra. Ja. Du vil kunne kaste den her ned i åen i raseri, og de ville stadig bare gå og spille lille Per. Jamen, sådan føler jeg det også nogle gange. Ja. Og imens Heino får styr på tamburstaven, hopper... Når vi marcherer, så er det altid på 1 og 2, i forhold til, om det er venstre eller højre fod, vi har i jorden. Ja. Fordi så går vi nemlig i takt alle sammen. Og 1, det er højre. Og 1, det er venstre. Præcis. Ja. Ja. Jeg tror, du er et naturligt talent for det der. Det er da rart at finde noget. Altså, jeg går ud fra, at I er, nu antager jeg, at I er kommunens stolthed. Jamen, det tror jeg også godt, man kan sige, vi er. Vi har et rigtig godt samarbejde med kommunen i det hele taget. Det her er jo kommunens lokaler, vi får stillet til rådighed. Ja. Når vi nu skal starte med fuld musik, så er det dig, der skal sørge for, at vi sætter i gang. Ja. Og tegnen til at gøre det er, når du står foran orkestret, og du tager staven helt herop, så er det tegn på, at nu skal de være klar dernede. Og når du så tæller for... Ved du så, at de er klar? Altså, er der fuld tillid, eller tænker du... Hvad er fuld tillid? Jeg håber, Janus følger med i dag. Ja, det kan godt være, at han måske ikke lige har opdaget, at staven er helt op. Men det mener jeg, at du kigger der, man kigger sig ikke bagom. Nej. Man har fuld tillid til, fuld tillid. Til holdet. Ja. Nå, godt. 1, 2, 3, 4. Og så der begynder musikken at spille. Og så begynder man at gå. Så begynder man at gå. Og det altså, fordi så bliver man trumlet ned. Ja, det gør du. Jeg er lidt nervøs, kan jeg mærke. Ja. For en gang skyld. For en gang skyld. Og første gang nogensinde, tror jeg, det er en fordel at være skilderet. Så kan man holde lidt øje med et forreste geled. Det har jeg faktisk tænkt på. Ja. Det er også noget af det, man får at vide, når man skal spille i orkestret. Ja. Det ene øje skal du have på noderne, og det andet øje skal du have på dirigenten. Så det... Hej. Undskyld, jeg kommer for sent. Ej, vi ser jo godt ud. Ja, i lige måde. Ja, hej med jer. Hej. Er flokken samlet? Skal vi ikke lige... Det betød ikke noget, det der, vel? Nej, det betød ikke noget. det føltes rigtigt. Jeg kan bare se frustrationen i øjnene på dem. Jeg tænker, hvis du lige tager din hat lidt ned i panden, så sidder det helt væk. Sådan der. Jeg tænker, vi lige skal prøve at sætte dem i gang. Det vi prøver derinde, Heino. Ja. 1, 2, 3, 4. Og så begynder vi at gå. Så dyt, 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 dyt. Lige præcis. Duk, duk. Og du var oppe på det. Ja. Det kan gøre bedre. Ja. Jamen, skal vi tage turen? Så kan I godt ringe til lokalbladet. Nu skal jeg op, Heino. Så de kan se dig alle sammen. Ja. Hvor langt skal jeg gå foran jer? Jamen, det er fint her, tror jeg. Hvis du står her.
Drejer I af jer selv, eller skal jeg gøre noget der? Det skal jeg nok gøre. Okay. Så, har du nerverne i ro? Nej. Nej? Jeg vil hellere optræde i operan uden mikrofon. Men lad os prøve. Kvagt. Garden til højre. Ret. Se lige. Ud. Højre. Op. Ja, lad os gå, Heino. Så, ja. Er der nogen, der ikke er klar? Du skal have tillid til dem. De er klar. 1, 2, 3, 4. Og så går vi. Det var det, jeg prøvede at sige før. Fantastisk show. Ja. Det gik da meget godt. Ja. Er du træt i armen? Jamen, jeg er venstrehåndet. Nå, det er ikke, fordi jeg er slap. Det er bare, fordi jeg er venstrehåndet. Ja. Tak, fordi jeg måtte være med. Tak. Det var sgu første parket, du kørte mig rundt på her, du. Altså, kørende koncert. Jeg kan lide det. Ja. Det var dejligt. Det var ikke så dårligt. Hej, Fælder. Hej, Heino. Hej. Må jeg starte med at komplimentere gågaden for antal blade, der ikke er? Men det kan jeg også godt fortælle dig, at det gik Vejre Park meget op i. Hvordan var oplevelsen som tamburmajor? Jamen, det er det vildeste, tror jeg, jeg har prøvet. Når først det kører, så går man faktisk og bilder sig selv ind, at det her det er man en del af. Og der er ingen af dem, der kigger på den stok. Så er de jo gået ind i butikkerne jo. Jeg flagrede jo kraftigt. Men følelsen var der. Er vi ikke overrasket over, at det er da ikke kedelige mennesker, der arbejder her? Nej, og det har været enormt sjovt, synes jeg. Ja, altså ordet kommune er ikke lige så kedeligt mere, som det har været.